Det tror jeg ikke. Du ødelægger altid spændende. Sådan her. Ja, Nicole, hvorfor ødelægger du altid Måske spændende? fordi det går pære på hele vandet sammen. Bare på gulvet. Nej, hvor er der for godt af. Dø! Hvordan er det en dårlig idé? Der er aldrig noget, der har mere respekt. Det er en genial idé. Bedste jeg nogensinde har fået, tror jeg. Ja. Øj, ja. Nej! Så tæt på, mand. Pis også. Hvis du bare fortsætter. Nej, men jeg kan sige det der også. Øj, en lærer. Nej! Jeg er så tæt, man kiggede ikke ned. Så kommer det så. Så var no! Pas sig ind, og så gør han træder på hendes hånd eller noget. Johnny! La Sandes, muy loca! Så var en eller anden flot pige, der bare tyrede et eller andet ned. Hvad var det? Hvad var det, hun tyrede ned? Selv en rejse. Og guys. Folk rejser sig op nu. Folk er klar til at gå til team. Nej, det er løgn, de gør det som op ad den store trappe. Nej, se her nu. Nej, hun tog den smalle. Den er sgu godt placeret. Jo, fordi folk, de går altid. Ja. Nej! Pis! Den skal lidt til højre eller et eller andet. Vi vil have en stemningsreaktion. Pis. Og 2 minutter af filmen. Jeg kan ikke se noget, Aske, du står i vejen. Skal vi ikke lægge op? Skal vi ikke lægge film op til Conhouse? Nej. Men han er selv observeret, han falder næppe over den. Nu kommer den. Nej. Ja, nej. Ja, come on. Viggo på vej ned ad Skulle vi være her i kælderen egentlig? Lækkert. Jeg ved ikke, faktisk man kan sidde her de næste 10 minutter, mens man venter på Viggo. Vi får sorte Sofie til det. So guys, play cool. Just casual. The other way, yeah. Piss! De opdagede den. Piss os. He noticed. It's a trap. Pas på. Booty trap. Det er en eller anden, der kommer fra en eller anden. Ja. Viggo team begynder først om 10 minutter. Den ligger helt forkert. Der, den der. Ja, Kane blokeret udsynet. Ja. Mega stod i vejen. Piss os. Jeg havde lige håbet på, at Kane ville blokere udsynet. Ja. Ej. Ja. Det var godt. Hvorfor gjorde Trine det ikke så? Trine, Hvorfor skal vi sige? Helt hernede i kælderen. Jeg er K12 også. det er sjovt, fordi det er Hvordan gik godt til kampen, Trine? Du sagde det jo helt blot, Trine. Ja, det løber. Hvorfor det?
Så, nej. Hvorfor gør hun ikke? Helt ærligt. Nå, skal vi gå til team? Hvorfor det der lige herovre jo? Lige herovre, eller hvad? Så brækker han ryggen. Der er ingen af der er klar på at gribe Viggo, når han træder ind. Nej, jeg griber sgu ikke Viggo. Følger Viggo ned ad trappen. Jeg er rimelig glad for min ryg, som den Det er er. jeg i karakter. Jeg går og griber. Ja. Viggo. Vi har mor Mikkel henne. Han skal sgu føre. Ja, med sin... Guns. Han er den eneste, der kan gribe ham. Mikkel, nu skal du ikke kvæle folk med din bistep. Mikkel, Mikkel, kan du egentlig klappe? det er Viggo med din bund. Nej. Ej. Christian. Øj. Christian. Guys, det er godt. Guys. Nej, Mikkel, lad det være. Lad det være. Og så, ja, casual standing der. Mikkel, væk. Mikkel, væk for helvede. Berntsen, væk. Så kigger I på dem, der starter. Sekunder over. Nej! Intet whatsoever. Ikke noget. Ikke noget galt.